Alle danske skove er menneskeskabte. Derfor er skovene en mosaik af store og små bevoksninger, af forskellige træarter og aldre, fra åbne foryngelser til gamle bevoksninger. Ældre bøg i produktionsskoven har rette stammer, der egner sig til træindustrien. De store kroner skaber levesteder for insekter og svampe. Gamle træer med lav industriel værdi kan blive stående som evighedstræer, mens efterladte grene og stubbe på skovbunden langsomt rådner. De rette, tykke stammer saves op og bruges til møbler, mens dårligere stammer bruges til gulve, og grenene fra kronerne kan afbrændes i varmeværker. I overgangen mellem agerlandet og skov giver skovbrynene gode levesteder for planter og dyr. De beskytter skovene, og inde i skoven findes flere bryn mellem gamle bevoksninger og unge plantninger. Der findes også små lysninger med få træer og urteflora. Nåletræ er meget efterspurgt til byggesektoren, men 80% af det træ, vi bruger, må vi i dag importere. I dag sker skovning maskinelt. Maskiner fælder, afkvister og transporterer stammerne til skovens bilfaste veje. Tætte nåletræsbevoksninger giver tømmer, som kan erstatte stål og beton i byggeriet. Nogle nåletræsbevoksninger er mere åbne, så mosser og planter kan trives. Træernes frø giver føde til fugle, mus og insekter. 5 til 8 år efter plantning er unge træer i fuld vækst og optager store mængder CO2. Den variationsrige skov giver vildtet gode livsmuligheder. Og her er stilhed og ro, som gavner både fysisk og mentalt velvære. Roen gør dem eftertragtet til rekreation og naturoplevelser for både enkeltpersoner og grupper. Skovenes fugtige, urørte områder bidrager også markant til biodiversiteten. En mosaikskov binder CO2, leverer træ, beskytter drikkevandet og giver levesteder for et væld af planter og dyr. Samtidig giver den plads til friluftsliv og naturglæde. En mosaikskovs variationer gør det muligt at nå flere mål på én og samme gang.